Okay, så her har vi et plot over nogle observationer, der er givet. Det er ud fra nogle karakterer. Vi kan se, det er nogle, der har fået 2, 4, 7, 10 og 12. Og i alt så har vi altså 50, der har fået en karakter her. Og de har altså fået 2 har fået 2, 12 har fået 4, 15 7, 15 10 og 6 har fået 12. Nedenunder der har man noget, der hedder en summeret hyppighed. Det vil altså sige, at hvis vi nu lægger 2 plus 2 sammen, giver det 14, 14 plus 5 sammen 29, 29 50, plus 15, 44, 44 plus 6, så giver det 50. Det vil altså sige, at den lægger vi bare hyppigheden sammen, indtil vi når den mængde data, vi ligesom har her i sidste ende. Det er lidt det samme hernede med summeret frekvens. Frekvensen, det er egentlig, hvor vi egentlig siger, hvis vi nu har 50 elever, vi har alle de der 50, der ligesom har fået en anden karakter, så tager vi en anden random for den her, en eller anden random person. Hvad er chancen for, at det er dig, der har fået 2? Den vil altså være 4%. Og hvad er chancen for, at det er dig, der har fået 4? Jamen, den vil være 24%. Og så stille og roligt bliver det her lagt sammen også, så vi også får, at vi når op på alle 50 personer, ligesom vi har taget til sidst. Så frekvensen, det er på en eller anden måde hyppigheden bare i procent. Altså, hvad er chancen for det? Derudover så er der nogle deskriptorer, som vi måske lige skal kende til. Først og fremmest så kan vi sige, at det er altid en god idé lige at vide, hvad er størrelsen på observationssættet. Observationssættet, observation, størrelse, ja. Og så har vi det, der hedder et typetal. Hvilket tal går mest? Igen. Så har vi noget, der hedder et middeltal. Middeltal. Så har vi noget, der hedder største og mindste værdi. Største værdi. Mindste værdi. Værdi. Og til sidst så har vi det, der hedder et variationsgrad. Variationsgrad. Og det kan vi jo egentlig lige starte med at tage her. Så observationsstørrelse, det som vi nævnte før, det er 50. Det vil sige, at der er 50 observationer i det her sæt her. Typetal, det er det tal, der går mest igen. Og det her, der har vi 15 data på både karakteren 7 og karakteren 10. Det vil sige, at der er faktisk 2 typetal her, så det er både 7 og 10. Og for at finde middeltallet, der skal vi tage mængden af observationer i hver karakter og dividere det med antallet af observationer. Det vil sige, at vi har 2, der har fået 2. Så der kan vi sige 2 gange 2. Og det kan vi så plusse sammen med, at vi kan se, at der er 12, der har fået 4. Så 12 gange 4 plus, så kan vi se, at der er 15, der har fået 7. 15 gange 7. Og det ved vi også, at der er 15, der har fået 10, fordi de var 1 til typetal. 15, der har fået 10. Plus, og så er der 6, der har fået 12. 6, der har fået 12. Det her, det er jo så ligesom, hvor mange der ligger inden for hver karakter. Det kan vi så dividere med antallet af observationer, der er i hele sættet. Og vi ved, at der er 50, fordi det står ligesom herovre. Og så lægger vi den øverste sammen, og så dividerer vi med 50. Og så får vi, at middeltallet her, det vil være 7,58. Og det er jo også et andet sted, et andet ord for gennemsnittet, det som er her. Så ja, den største værdi, der er det her observationssæt, man kan få, det er 12. Så det er største værdi. Mindste værdi, det er 0,2. Havde nogen fået 0,0 eller minus 3, så er det selvfølgelig været mindste værdi. Når ikke nogen har fået 12, så er det største værdi været 10. Det giver altså en variationsbredde på, og det kan man skrive, det er 12 minus 2 er lige med 10. Det vil sige, at vi strækker os fra 2 til 12. Og sådan kan vi lige runde en enkelt observation. Tak fordi I så. Og please, I må godt lige subscribe et eller andet. Jeg vil godt lige have den her kanal, den lige bliver pumpet lidt op, så fordi jeg har tænkt mig at lave ret mange videoer, og jeg vil gerne ud til nogle stykker. Så ja, det vil være en fed gæst, jeg havde sidst. Tak for det.